Hej og velkommen til Fialas månedshoroskop for løven. Marts måned 2021. For den her måned trækker vi kort på en anderledes måde her i månedshoroskopen. Så der er to kort her foran. Der er tre kort. Der er et kort her. Der er to orakelkort og to ekstra små tarotkort herover. Så det skal være lidt anderledes for nu af. Så det gør vi. Så og vi glæder faktisk selvfølgelig altid. Så vi starter jeres månedshoroskop med de her to kort først. Det er Seven of Pentacles, det er Four of Swords. Sådan ser de ud, kære løver. Four of Swords. Så I er lige her i gang med fra fuldmånen den 27. februar har I, for jeg det her kort, en arbejder jeg lige imod i forhold til nymånen, der kommer her den 13. marts i den her måned. Med, det kan stadig være jeres rodchakra og om at forlade de sår, de ar, der måske stadig fylder for det, du har været ude i, altså om det er barndom, eller det er i et familieforhold, eller det er i et kærlighedsforhold. Men der er noget med her, imod kommende nymåne her, den 13. marts, at i starten af marts måned, der er I inde og arbejde dybt med rodchakra for at se, om der stadig ligger noget og fylder. For vi har også Seven of Pentacles her, i denne her tid. Sådan der. Og Seven of Pentacles sidder netop i grøn farve, i gule farver, og netop mærker det her, hvad er det? Hvordan kan jeg bruge det her gamle i roden? Hvordan kan jeg forløse det, så jeg får det vendt om til kærlighed? Det vil sige, de skår eller de ar, du kan have med i din sjæl, i dit hjerte, i dine rodchakra, i fortiden, i følelserne. Hvorfor blev det gjort? Hvorfor blev, hvad blev skabt? Eller hvordan, eller hvorfor? Fordi i helheden, I arbejder imod helheden af forståelsen af rejsen på det spirituelle plan. Og på femte dimensionsplan, der skal man opføre for overblikket for at forstå, hvordan det er, at dit liv har været sat sammen for, at du opnår det, du tog herned fra. I medgang og modgang. Og samtidig også, hvordan du nu hedder videre fra med Pentacles-kortene, med Seven of Pentacles, jordtegnets kort, formår at skabe det liv, der bringer dig den kærlighed og værdi, som du har gjort dig fortjent til, eller gør i gang med at gøre dig fortjent til. Så der er noget med tredje dimensionslivet, femte dimensionslivet, at forstå niveauerne, at forstå fortiden, at hele, at løsrive dig og vide, at der her og nu venter det nye liv på dig. De nye muligheder, alle muligheder til dig ligger og venter. Og måske skal du også bare her hen mod nymånen, skal du måske også overgive dig og have tilliden til processen. Og så lad nymånen fortælle dig derfra, når den kommer her den 13. i den her måned. Så der er måske noget overgivelse i det her i starten af måneden. Og så kommer nymånen, og så bliver du virkelig reddet ind. Eller måske lige før nymånen inspireret til, hvad det er, du arbejder i og med. Vi tager lige kortene mere, hvis ellers jeg kan blande. Det er ikke altid kortene. I nogle gange vil de bare kaste igen. Så du arbejder imod Queen of Swords her, kommer som Clarify. Så du arbejder i hvert fald mod hen i at blive ren i dit hjerteschakra, ren i sjælen, til at forlade det, der ikke længere skal være en værdi hos dig, eller det er roden, som ikke længere nogensinde måske har været værdi for dig. Tværtimod har det skabt konflikt.
Så er der noget med at forlade konflikter her med den her nye måne. Og ikke mindst Page of Cups, vandtegnets kort. Page, et nyt kapitel starter. Så du er inde her med nymånen lige nøjagtigt den 13. Og efter den, så kommer du i gang med dit nye kapitel her i den her måned og i hele perspektivet af dit liv herfra. Wow. Så vi tager lige en mere her. Kære løve, eller tre kort. Vi har Judgment. Dommedag. Vi har Nine of Swords. Vi har Page of Cups. Wow. Så Judgment, det starter vi lige med dommedag. Så med nymånen, nu er vi nede, hvor vi går imod fra nymånen mod fuldmånen. Der er, som om at du arbejder mod den her dommedag. Retfærdiggørelsen, altså få noget til at blomstre, noget til at forene sig. Så der er virkelig fokus på dit liv her fra nymånen den 13. til den 28. marts. Om at du går efter din retfærdighed, eller dommedag, eller hvad du vil kalde det. Eller bare din fortjeneste, eller bare de fortjenester, du ved, du arbejder imod, eller har gjort dig klar til englene omkring. Så er det måske også noget med at stille sig i front her, og ligesom med den der trompet, altså, og i orkester, alle har lyst, eller måske lyst til, hvis man er i et orkester, at stå i front, eller hvis man spiller håndbold, vil man gerne være anfører. Så er der noget med, at her er der mulighed for, at I selv, kære løver, kan stille jer i front af jeres liv. Via jeres kunnen, via jeres talenter, via jeres lysten til at forlade det sidste måske. Nine of Swords, 10 completer, men Nine of Swords, der er måske stadig noget, i rodchakraet, eller i roden, eller i familielivet, eller opvæksten, som stadig fylder, eller trækker dig ned, eller får dig til at give op. Give op, eller mangel på at søsætte, mangel på at manifestere dit liv, mangel på interesse, eller mangel på også, måske at kommunikere om det, eller vælge bedre, eller brug nu alle de her værktøjer, vælge, kommunikere, ønske, manifestere. Hvis du sidder fast i noget stadigvæk her, så er det fordi du ikke manifesterer, så er det fordi du ikke kommer på vej fremad og arbejder med det, der stadig fylder. Så der er engle, der flyver rundt om dig her i den her tid, for at få din spirituelle rejse, din spiritualitet til at der er noget med ligesom at hver siger skal forføre sig selv i positiv forstand ind i lyset, ind i kærlighed, ind i talenterne, ind i alt og slippe den ballast eller modstand eller fortidens forhindringer på følelsesmæssigt plan, som måske stadig ligger der. Vi har Page of Cups også, og Cups-kortene er vandtegnenes kort, og de står for følelser, flydende energi, harmoni og kærlighed, og vi kører imod fuldmånen, der er en fuldmåne på, så på følelsesmæssig plan, der er Page. Det vil sige, at I arbejder imod det her nye kapitel med dommedag slippe, sværende slippe, for at komme hen i egen både, altså selvkærlighed, selvfokus, selvharmoni, men også lysten til både at ville give og kunne give kærlighed på fuldt, på højt blus igen. Måske noget, der er fuldendt. Med nymånen eller arbejde imod fuldmånen for at blive helt fuldendt. Altså så der er noget med, at hvis du ikke kommer i mål, der er noget med manifestationerne og noget med kommunikation ind
over de her måner her i den her tid for jer. Lad os lige clarify på de der, alle de der tre kvinder der. Wow, der kom en kort, vi tager lige en mere. Den var der. Wow. Vi har Knight of Pentacles. Knight vil gerne fremad. Så nu er det slut. Nu vil jeg komme, og nu skal du altså ud og blive, lad være med at blive ved med at hænge fast i noget, eller blive stående. Nu vil kommer der her med imod fuldmånen. Der skal du begynde at rykke for tiden imellem nymåne og fuldmånen. Fremad, Knight of Pentacles, ud og søg værdien, eller lær, hvad der er din, hvad værdien, du, hvad det er for nogle værdier, eller muligheder, eller det kan også være mangel på, jeg får sådan et overblik, eller bare at lade hjertet og sjælen styre, eller bare følge din intuition. Så er der noget med overgivelsen i at følge din intuition. Og der er også en afslutning og en ny begyndelse med Ace of Wands. Og S'et her er jo jeres egne tegn, kære løve. Og det skal I bruge til netop at komme videre på jeres rejse nu. Med Knight of Pentacles imod værdier. Og så kommer I selv i forhold til jeres egen spirituelle rejse. Så I er fuldt støttet i kommet videre efter den her, måske mellem nymåne og fuldmåne, men også igen efter. Altså der er ligesom to mellem nymåne og fuldmåne, og når så fuldmåne er der, så er der stadig nogle dage tilbage i marts måned, hvor der så også gerne må søsættes på rejsen i forhold til for, inden for den her marts måned. Nå, det ved jeg ikke, hvorfor det falder af. Så har vi lige til sidst, i hvert fald i det her kort bundt her, The World Card. Så verden, du favnet af verden, du er oplyst, du er i sådan en mangfoldig lotusblom, sidder på jorden, altså det betyder, at du kan manifestere, du sidder klar, I sidder klar nu til at manifestere all round. Eller I kan i hvert fald begynde at se perspektivet til livet herfra på et højere plan, jeres eget liv. Så der er noget, man manifesterer livet i den nye verden, i femte dimensions energiniveauet, men også huske mangfoldigheden i livet, og hvad det er, du kan med livet herfra. Og at livet skal leves, livet skal udleves. Lotusblomsten bærer det hele, fordi der er tillid. Den bærer tilliden, den bærer styrken, den bærer jordens mangfoldighed, og hun sidder heroppe i rød dragt, så der er noget med at huske, at vores rødchakra, jeres rødchakra, skal være rent og balanceret, harmonisk, flydende, fordi det er den, der bærer. Hvis du tynger ned i roden, så bliver alt i livet tungt. Hvis du er let i rødchakra, hvis du hele tiden healer og rydder op løbende igennem i rødchakra, så flyder dit liv bare bedre. Så lad os lige clarify det der kort, The World, med bare et enkelt kort. Et kort. Tak. Kom der. Ace of Swords. Så The World siger os, der er mulighed igen for at kigge på, hvem der ikke har været completed helt i jeres skyggesidearbejde. Tredje dimensionslivet, for meget i tanken, egoet, der måske stadig løber løbsk for nogen. Så er der bare en opfølgning her med en afslutning og en ny begyndelse til at komme ud i verden og gøre jer færdig og gøre jer hele og gøre jer imod. Skab jeres energi og jeres balance, harmoni i rejsen imod jeres egen sandhed og retfærdighed, etc. Ja. Vi har lige to små kort herover, der skal ind. Princess of Pentacles. Nej, jeg synes, der stod en anden. Og der er Love. Love. Two of Cups. Wow. Så der er Princess of Pentacles, som her arbejder både i rødchakraet, hjertechakraet, i solar plexus her i den her tid.
og med Two of Cups, det er sjælspartner kærlighedskortet, fokuserer på kærlighed på alle plan. Så det kan være i forhold til en kommende partner, det kan være i forhold til det forhold, du har allerede, eller det kan være også til din egen sjæls rejse, til muligheden, til muligheden med the world, så er der masser af muligheder. Der er jo næsten ikke andet, kan man sige. Så en spændende afslutning her, med hensyn til afslutningen af marts måned, med den fuldmåne, der kommer her den 28. Fordi der er også en fuldmåne med her, og igen en lotusblomst. Så der er tillid, der bliver arbejdet på højt plan for jeres tegn. Vi har feeling the world. Så I skal mærke jorden, og I havde jo også the world card. Så der er noget med jorden, noget med kontakten til grounding, til dig selv, til dine følelser, til livets gang, til at passe på, hvad du møder og siger fra og til, og exposed and revealed. Noget bliver måske, altså kommer ud og bliver indset, eller noget bliver måske, du ser måske selv endnu mere. Hvor det der lys af? Han så, der skinner lige nøjagtigt altid, når jeg skal optage video. Det er ikke meget spøjst. Og det er altså midt om vinteren, jeg optager. Og det er virkelig utroligt. Så jeg håber, I kan se dem. Jeg skal bare også lige kunne se dem, for jeg kender ikke lige helt. I kort har jeg ikke haft dem så længe, så det er svært. Har vi brug for en gang imellem lige selv at se, hvad det er. Så der er noget med feeling the world. Føle verden, men føle også verdens muligheder herfra. Se de muligheder. Mærk verden. Mærk, hvad du kan bruge verden til. Hvad er det, du kan få ud af verden herfra? Hvad er det, du skal have med hjem i rygsækken, inden du tager hjem igen? Hvad er det, du skal opnå i det her liv? Hvad er det, du skal nå i det her liv? Så der er... Ja, det er dem her. Jeg klæder frem med min akkord hele vejen. Det er dem der. Lige nøjagtigt. Vi skal bare have den der, tror jeg. Kan jeg mærke. Det kunne jeg mærke, inden jeg... Der er nemlig justice. Så feeling the world exposed and revealed. I er klar til at blive klar i den her måned, eller til i hvert fald til at få justice, for at få den her retfærdighed, helhedsretfærdighed, som kan åbne op for jordens, jeres rejse virkelig videre herfra, og måske for første gang her i 2021 år, sådan virkelig for alvor, 2 måneder er gået, kommer ind i godt marts måned, og får godt gang i det her år. 2021 imod, at det er, at det her år bliver jeres, altså verden bliver, året bliver jeres verden i år, eller verden bliver jeres år i år. Der er sådan en justice over, det bliver jeres, altså et meget bedre år for jer i år her og herfra. Så det var jeg skulle sige til jer i den her måned. Jeg håber, I kan bruge det, og vi ses i næste måned.